Når du er logget ind hos Bet365, så ser siden sådan her ud, og herfra så er du klar til at livestreame. I højre side af skærmen kan du se, at der står 1 krone på den her spillers konto, og det er faktisk nok til at livestreame livesport for Bet365. Så længe der står penge på din konto, om det så er 1 krone eller 50 kroner, så er du fri adgang til at livestreame for Bet365. Når du er klar til at livestreame, så klikker du på det, der hedder live-billeder. Så åbner browseren et nyt vindue, og her har du mulighed for både at vælge live lige nu og kalender. Lige nu så streamer vi fodboldkampen Australien-Jordan under live nu. Og som du kan se, så er kvaliteten overraskende god, og streamingen kører let og elegant helt uden forsinkelser. Under live nu, så kan du vælge det, der hedder Vis alle events. Her kan du se udvalget af sportsgrene, som sendes live lige nu. Klikker du på det, der hedder kalender, så kan du igen klikke på Vis alle events og vælge mellem en masse forskellige sportsbegivenheder. Og som du kan se, så er listen lidt længere, end den er for bare i dag. Derudover så kan du også se lidt frem i tiden og vælge datoer næsten en hel uge frem. Som du kan se, så er der altså en masse forskellige kampe at vælge imellem. Noget, der virkelig er værd at fremhæve ved Bet365's live-billeder, er, at de kan ses både fra computer, mobil og tablet. Det betyder, at du kan se livesport, uanset om du sidder i toget, i frokoststuen eller hjemme i sengen. Rigtig god fornøjelse.